Hej og velkommen til den her video. I dag der spiller vi Fishing Food. Sidste gang der kom vi vist op i level 15. Jeg tror hvis vi fik den her party hat sidst. Jeg optog, og så blev videoen alt for lang. Så jeg var nødt til lige få det hele tilbage, sådan som det så ud sidst. Så jeg har fået det til at ligne så godt som overhovedet muligt, som det var sidst. Nu tager vi lige en godnat, fordi at, så vidt jeg husker sidste gang, så tog vi 3, og jeg har kun nået at få 2. Og så er det, ja, det her det har vi jo sådan set fået. Den her har vi jo lavet. Vi har sovet den her gang. Men nu sover vi bare lige den her gang, så det er cirka helt ligesom sidst. Jeg vil så godt så overhovedet muligt det som sidst. Så ja. Bare komme så langt ned som muligt den her runde, og måske kigge på noget af det andet. Vi skal bare have de her appelsiner. Åh nej, der kommer der mange. Rigtig mange. Jeg dør. Au. Jeg tror, jeg dør nu. Jeg dør. Min drøm. Collect. Og så drikker ham der det igen, og så får han det. Og der er ikke noget inde i indtil videre. Så lad os fiske. Så lad os fiske. Fisker vi bare. Vi har faktisk snart den der kiste. Det er egentlig meget fedt. Hvad er det her nu? Tower. Der er endnu et tower, vi lige kan samle op her. Snak. New story. Tower det er bare. Det gider vi ikke. Tilbage til Iceland. Merch, hvad er det? Det er det her. Okay, det gider vi heller ikke. Lad os nu bare lige i en skål. Så har vi 2 skovle. Lad os komme længere ned og se, hvad vi får nu. Vi får sushi. Nej, jeg ved ikke, hvad det var. Så ved jeg ikke, hvad det er, hvis det ikke var sushi. Og det var ikke sushi, for det var det ikke. Kiste. 14. Nej tak, jeg gider ikke lige se en game. Jeg har 14, jeg skal... Jeg er lige glemt. Jeg har tænkt at sige, det er 20. Og satan, der skal meget swipe til siden. Det er kisten med. Sådan der. Sådan der. Sidste af dem her. Ting her. Sådan der. Skal vi også komme en mere ned. Og endnu en skov, så kan vi grave. Kanelsnegle. Nej, det var så. Du er en kanel. Nej, du er ikke cute. Så, nu skal vi grave. Tag den her. 21 en portal. Og 21 igen, okay. Det her, det er sygt mange jo. Det er jo 28. Og så 28 gange 2. Sindssygt nok. Mange penge. Og nøgler. Hvad var det? Det var sådan et mærkeligt hus. Hvad er det? Eller hvad? Det er et ansigt til... Hun sover.
Wakey, wakey. Den gider jeg simpelthen ikke at vågne op. Men den sover simpelthen. En potion. Nu vågner den op. Den flyver. De flyver. Hvad sker der? Hvad er det? Hvad nu? Hvad? Skal vi fiske med den her nu? Hvad er det for noget? Den sover simpelthen. Den skal simpelthen have sådan en potion, før den gider at vågne op. Nå, men simpelthen, så kan man jo bare også fiske med huset. Det giver bare ingen mening. Sådan, overhovedet ikke ingen mening. Længere ned. Hvad får vi nu? Er det sådan en valnød eller sådan noget? Nej, okay, det var ikke en valnød. Oh my god, jeg får hele tiden den der kiste her. Kisten. Nøj, den der kiste er ikke også. Den er så god. Og så hvis man... endnu en potion. Skal vi så viske med den der igen? Og så har vi de der ekstra der. Det er godt. Kan vi få det der træ nu? Ej, det kan vi godt nok ikke. Så skal vi hugge med fisk hurtigt. Jeg fik ikke brugt det hele. En bil. 2 biler. Hvad gør en bil? Nej. What's wrong? You don't like your new car? Og det er fordi den sagde, den der cinnamon roll, eller hvad den nu skal kalde den, kanelsnegl ting, den donuts, den sagde oh no, fordi sådan oh nej, og så var den der anden kat der sådan, kan du blive din nye bil? Jeg prøvede at være hvad nu det hedder, sund, men nu er jeg fast food. Den har fået en bil. Det var altså en god joke. Jeg tror, de der biler, de giver mere plus, når jeg får dem. Hvis jeg kan se, så den der rød, og den er grøn. Jeg tror, så vil jeg få flere penge. Det er også en god ting. Få flere penge, det er altså også en god ting. Det må jeg altså sige. Det er så en ret fed ting. Nøj, man fisker meget. Lidt noget, tror jeg. En potion! Så skal vi fiske med dig igen. Så, hvad er det? Jeg har fundet, kommer for 3 nu. Det må være bedre. Det kan ikke mene, det er materialer. Hedder det vel nok. Nu får vi endnu en ting. Hvad er det? Chili! Chili. Peber. Ja, det er chili. Det ligner ret meget chili. Skriv ned i kommentarerne, om det er peber eller chili. Men nu skal vi grave. Der. Hvor skal den sidste være? Her. 21. Men jeg fik en halv. 28 med gang 2 igen. Det er så ret mange penge. Og så er der også bil på den der kiste, den er i gang med at springe i luften. Og potion. Får jeg også potion gang 2, eller? Nej, det går jeg til gang 2. Jeg tænker, vi flyver først. Fordi at hvis jeg får sådan en ekstra på, så kan jeg ikke nå at fiske det hele, tror jeg ikke. Og så kan vi også gå længere ned. Og så få 14 her. Altså. Og så kan vi komme, så får vi fortune cookies. Så knækker du den åben, og så står der sådan noget. Du vil simpelthen snakke. Kan vi knække dig? Jeg vil gerne knække dig. Det kan jeg ikke. Desværre. Fiske. Ja. Fiske for mad.
en skovl. Ikke længere ned. Er det en sådan en græskartærte? Sygt nok, jeg bare lige gætter det sådan der. Simpelthen en græskartærte. De der... jeg skulle lige til at sige, de der potion der, de kommer godt nok ret meget. Og så kommer der bare en. Nu kan vi også få en bil. Okay, vi får de der... nej, vi kan ikke få dem dernede. Jeg er ret sikker på, at vi får en bil. Sådan her der. Det er en bil. Er det ikke? Jo, en bil til vores pumpkin pie. Hvorfor får vi ekstra meget for den? Det er en orange bil. Simpelthen. Den må give lidt ekstra. Pumpkin pie. En skovl. Det kan være, at vi kan nå at grave endnu en gang. Måske, hvis vi er heldige. Jeg får jo ret mange penge nu. Fordi nu der er jo en bil på den nederste, jeg har. Så det er jo også den bedste, så jeg får ikke så mange penge. Det er jo dejligt, når man kan få flere penge. Så ligger noget... nej, det var en potion. Jeg missede en potion. Den er der igen. Ja, den er der igen. Potion. Jeg missede den igen. Så går vi ned. Så får vi nok ikke den der potion. Den blev rykket ned af. Sådan der, vi fik potion. Du kan også nu kan vi komme længere ned. Vi tager lige den her. Yes. Nu kan vi få dem her. De her grønne emeralder, eller hvad det nu er. Og så vil den her ting her lige snakke. Kom nu med en skovl. Vi vil have en skovl, så vi kan grave. Det skal helst være nu. Wow, hvad skete der lige? At vi får sådan en skovl. Men hvis vi så sidste video, det sidste video, det var den der Desert Detectors. Det var så meget mærkeligt. Jeg tror ikke, jeg kommer til at lave mere af det, fordi at, jeg tror også, jeg blev bandet permanent for det der spil. Så hvis I kan lide det, så kan jeg i hvert fald sige, at jeg har en grund til, at jeg ikke kommer til at spille det mere. Det er faktisk ret ærgerligt, at jeg ikke kan spille det mere, synes jeg selv. Fordi at, jeg kunne også rigtig godt lide at spille det. Jeg synes, det var et sjovt spil. Yeah, gimme. Får vi en bil? Nej, okay, vi går længere ned, og så bruger vi lige en kiste. Fordi så får vi lige 4 med 14. Altså, er de der 4 med 14 det eneste, man kan få? Tror jeg. Er det ost? Er det ost? Jeg ved ikke, hvad det var. Det ved jeg simpelthen ikke. Det var ikke et eller andet engelsk, som jeg ikke ved, hvad er. Øj, der er en kiste. Der. Kiste. Sådan der. Jeg så er med. Se mine små venner. Mine små venner. Og lige tager. Men det bliver så alt for den her video. Jeg håber, I vil like og subscribe. Og det er egentlig det, så vil jeg blive rigtig glad. Og så ses vi i næste video. Hej!